tasken af. Du spark. Det starter med. Yes. Er det okay? Er lidt hårdere, lidt hårdere. Vil du prøve? Du skal ikke låse på hovedet. Ikke låse. Nej, du må godt overhånde det. Ja, kom så. Jeg vil også prøve. Ja, skal vi... Det er Victor holder den så. Så vi... Du skal lige have et til spark på begge. Knæet, kom så. Jeg kan knæ. Lidt hårdt. Jeg har ikke sko på, så jeg kan gå ondt i bollerne. Men det er ikke det sidste. Ja, det er hårdt. Skynd dig før damen kommer. Nå, giv det. Så er det ikke sjovt længere. Så stopper vi. Vi får se den.